Kom nu. Videre. Hvis man ikke skal høre noget, så er det fordi, vi er ved at gøre klar til spisetid, men vi ved godt, hvad der skal ske, når man står derovre. Det er dejligt, at kunne være lidt fred. Den ene kan jo ikke råbe på øjne den anden. Nu blev en blå træt af det. Nu lagde han sig herovre. Jeg ved han ikke det mere. Skal jeg kalde dem herover, mens du sætter klar, eller? Kom her! Hende her, der skal have, men hende holder jeg lige. Du skal have speciel kost, ja. Jeg har hende. Hende, der skal have et. Ja, ja, du skal nok få. Der er ikke nogen, der sjæler din mad. Så, hvor skal hun være? Ja, hun kommer derovre. Så der er okay. Udenfor. Nå, udenfor, okay. Hun er ved at dø af sult. Ja, ja. Ja, ja, du skal nok få. Du får herude, så vi er sikre på, at du får din mad i fred. Og du går væk. Ja, Dan. Vi skal være sikre på, at hun får al sin mad, fordi hun kan godt lige tillade sig at tage lidt på. Og så står der Elsa, der ro i lejren. I deres lille madtru her. Det er dejligt, når vi får mad, så er det kære. Åh, ja. Det er en skinger stemme, de har, ja. Når det gælder. Så. Se lille mand der. Så står de der, og så står lille pigen herovre. Hun skal lige have lidt ekstra. Så. Og se her. Det er mine yndlinge. De er alle sammen mine yndlinge. Han er nummer et. Han er nummer et. Se, kan de ikke lige dele der mad, så de spiser deres egen madskat? Det gør de også. Det gør de da ikke, det kan jeg da se. Hvilken velsignet fred. Og de er så søde, når de ligger og sover alle sammen. Heldigvis sker det nogenlunde på samme tidspunkt. Alle sammen på en gang. Jeg skal nok lige styre med de der småfede valpe der. Det er sgu da voldsomt.
Men så tøsen, er det godt med noget mad? Hva? Uha. Speciel kost. Dejligt, ikke? Så vi kan tage lidt på igen. Ja. Jeg kan godt forstå, at du ikke kan lide det der. Du drejer i det her, ja. Har vi en lille pige, og der har vi Darcy, eller det er Dante eller Darcy, det kan jeg ikke huske. Darcy, og så har vi Demon, og så har vi Dessa, og her har vi, ja, Dante er selvfølgelig, og Darwin, og Dali, og så har vi Dina dernede. Og Demi, hun står derover. Kan du lige spise din egen mad? Ja, det var godt. Bare skub ham væk. Det var godt, der ikke var anfaldet. Stopper vi nu?